Dances og drinks.
Tack ska ni ha. Barn har stadig åben. Ekstra nummer! Vi kan findes på Facebook. Det hedder Weather Report Project. Vi er velkommen til at like. Det kan I vide. Så kan I også se, hvornår I kan fange os næste gang, som er på Ærø, hvis I er på de kanter. Tak for jer.